Jeg har ikke rigtig haft nogen venner. De første, jeg tror det var 4,5 år, jeg har gået i skole, der har jeg gået alene. Jeg har gået og givet dem alle pauser. Jeg har ikke rigtig lavet noget. Hvis jeg spurgte folk om, ja, dengang i første eller tredje, hvis de nu lavede en eller anden lejr, så spurgte jeg, om jeg måtte være med, så sagde de bare, nej, du er for grim, og du er for dum. Altså, jeg synes, det er fedt at være her, på grund af, at man får hurtige venner. Folk, de tager sig af en. Der er altid noget at lave. Man er der bruger i venskab til, hvis vi nu bliver mobbet derhjemme. Så hvis man nu har en god ven, så kan man snakke med personen om det. Mine forældre, de er stolte af, at jeg er her. Og så tænker jeg bare på, at jeg skal fyre den af. Det er nu, det gælder. Støt med et julemærke. Fås hos forhandlere landet over.